Jamen er vi altså klar til at få fløjtet i gang her på Brøndby Stadion. Opgøret mellem Brøndby IF og Randers FC. Måske den bare spilles på tværs til Jus her, som står i en god skudposition. Lad os se. Nej, det sker ikke. Til gengæld det der! Oj! Nu har vi set på træværket. Fantastisk! Fantastisk afslutning her af den talentfulde bak. Og her går Titten. Godt sparket igen, men ikke helt så farlig som for lidt siden i den anden ende. Vi har mist bolden et par gange her, Kalenberg, men får den alligevel spillet til Szymanowski. Og tæt på meget, meget farligt det der. Og Kalenberg, der får snittet den. Så der Fischer. Fint indlæg, som havner over hos Fischer. Lægger den videre! Åh, det er godt spillet op her til Nejstreger. Og Ishak får en kæmpe mulighed ud af det. Amanda. Pukki. Kalenberg videre. Dumisi. Anden god afslutning for ham i den her kamp. Den første var selvfølgelig frisparket i første halvleg. Ved siden af Keller. Taler meget om Keller. Pierre. Noget, der er særdeles godt. Afleveringen for Holst. Her kommer Pukki. Og den holder ingen bag. Jeg tror, den bliver rettet af undervejs, men det er underordnet for dem, der holder med Brøndby selvfølgelig. Det kan man fornemme på stemningen her. Han har altså kun haft den ene chance i den her kamp. Finske Timo Pukki. Prøv at se derude. Løber Tamburan i ryggen på ham. Han kommer ikke hurtigt nok ned og lægger en skrot tilbage. Det der, det er klasse af Frederik Holst. Og det er næsten lige så meget hans mål, vil jeg sige. Også plusser i karakterbogen til Pili selvfølgelig for at stikke den i dybden til Holst. Ja, det er selvfølgelig også en ting, ikke? At man kigger efter hinanden. Der sådan lidt maskeret aflevering, men også lidt at udnytte, at der er en spiller, der er kommet sent ind i kampen, som ikke rigtig lige læser det rigtige defensive der, som Tambura lige mangler at gøre. Der er Brock Madsen. Kører på de absolut sidste sekunder. Så nu er Keller står ret fri derinde, vil jeg sige. Akker forsøger at få styr på tingene. Rækker armene i vejret her, og det samme gør publikum. Godt og vel. 15.000 tilskuere, der også kan se en Thomas Frank juble over det her. For dem meget, meget vigtige resultat.